til Daniel. Hallo? Torben, der mangler et eller andet. Hallo? Du har ikke slået fra, eller gjort, eller trykket. Hallo? Hej. Hvad så? Jeg siger, hvad så? Seriøst? Ja. Jeg har lige fået serveret din video med hjemplejen. Mm. Er du overhovedet klar over, hvorfor? Nej, det er sådan set det, jeg prøver på at finde ud af. Og det er det, der er mange andre i Danmark, der også gerne vil finde ud af. Ja, ikke så mange andre end dine venner, tænker jeg. Nå, der er vi så ikke helt enige. Men det er også lige meget. Ja, men så lad mig give dig en forklaring. Mm. Vi må ikke komme, fordi du betegnes som ustabil. Jeg prøver, hvis du lægger mærke til, det var ikke mig, der overfaldt Flemming. Det var Flemming, der bare kom bræsende ind i Torben og Jonas hjem. Overfaldt mig. Jamen, det viser din video ikke. Nej. Det kan godt være, at det ikke er helt det, den viser, men den har i hvert fald ikke vist, at den har i hvert fald ikke vist, at har været voldelig. Nej, for efterfærds siger jeg stedet for at snakke. Mm. Gider du? Ja. Og du må gerne tage dem og medhøre, fordi Torben og Jonne må også gerne høre det. Ja. Det er den også. Godt. Det, der er problemet i det, det er, at Daniel har så dårlig ry herovre. Ja. Så der er flere fra hjemmeplejen, der føler sig utrygge ved at komme, når du er i nærheden. Jeg ved godt, du ikke kan gå, men det var ikke mig, der har været voldelig. Det var ikke mig, der slog. Jeg er en dygtig, jeg siger. Jeg lytter. Dit ryg er for langt fremme. Jamen, du kunne for eksempel... Det gør folk i hjemmeplejen utrygge, at du er der. Og det er én ting. Men når du er der, så ryger Torben. Jamen, jeg kan jo bare gå, altså det er jo... Det er sundhedsskadeligt for os. Jamen, Torben ryger jo ikke, når... Jeg tror, det er 3 kvarter, før I kommer, eller sådan et eller andet. Jamen, det er jo ikke nok. Det hænger der i luften. Torben, han skal have sit røg. Sådan er Jamen, Jørgen, jeg siger ikke, han ikke må få det. Fordi hvis han ikke får det... Nå. Er du godt klar over, hvor mange steder i hjemmeplejen, de går ind i København og i Kalundborg og Jyderup, Holbæk? Jamen, det vil jeg gerne have, du beviser så. Jamen, så må jeg lige have fat i den. Ja, gør det. Ja. Men, fordi at vi må ikke gå ind, når vi kan se en tung røg. Det kan jeg jo heller ikke. Jamen, den kan tage. Lugter så meget som en cigaretrøg, når han kommer. Jamen, det kan jeg, når jeg kommer. Okay. Og spørg Torben, jeg var der sidste uge. Jamen, det kan godt være. Det er ikke det, vi skal diskutere. Nej, det er det ikke, men... Tag noget forbehold i den rigtige ende, altså. Det gør jeg også. Jeg vil både dig og Torben det bedste, og det ved du. Ja, jamen jeg vil også dig det bedste. Det er heller ikke dig, jeg er ude efter. Det er jo heller ikke... Jamen det er mig, du rammer. Nej, det er ikke dig, jeg rammer. Fordi der er ikke nogen som helst, der har nævnt dig. Eller nogen andre. Der er heller ikke nogen af de andre for plejehjemmet. Vi har nævnt Kalundborg Kommune. Det ved jeg godt, men det er os, du rammer. Ja, men det er også jer, der nægter Torben. Hjemmehjælp, fordi at Flemming kom og slog mig ned i deres hjem. Han var ikke engang inviteret, han gik bare direkte ind. Hvad for noget? Men der er ikke noget med Flemming at gøre. Jo, det var lige præcis det, der stoppede hans hjemmehjælp. Nej, udpis. Det er dit ryg på øen, og det, der bliver røget i hjemmet, så vi skal skæres igennem luften. Vi må ikke gå ind i det. Torben, du må ikke ryge mere. Færdig. Slut. Du må kun ryge udenfor. Helt ærligt. Da jeg holdt op med at ryge, der blev jeg så skotisk, at jeg smed Jonna ud. Vil du virkelig have, at jeg skal smide Jonna ud igen? Det eneste, der bliver i det, det er, hvis du skal have hjælp fra plejen herovre, jamen, så skal du gå ud og få den. Jamen, lad, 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 lad
hjælper ikke noget som helst, at du ringer lige nu og beklager dig på plejehjemmets vegne, fordi at... Jeg beklager mig ikke en skid, Dinge. Du siger, at det er også dig, jeg rammer, men det er ikke dig, jeg er ude efter. Det... Men det er privat, det her. Det er ikke privat. Jeg kender Torben privat. Jeg kender dig privat. Jamen, det stoppede... Det... Hans hjemmepleje, den stoppede sjovt nok. Hans hjemmepleje, den stoppede sjovt nok den dagen efter, jeg var blevet overfaldet af Flemming i Torben Jonas hjem. Det er jo fordi, du var der. Ja, det er ikke nok. Det er ikke nok. Det er ikke nok. Nej, jeg gider, nej, jeg gider ikke lige nu. Jeg kan sidde i morgen. Eller så hedder Torben stak, man. Ja. Så, Torben, kom, vi går ind. Ja.